kan godt høre, hvad der sker nu, ikke? Det er... Det her, det er Balder. Han er en gadehund. Og han har det rigtig svært med mennesker. Det kunne I godt se der. Vi er kommet så langt med ham. Han er her i 28 dages træning, og jeg skal træne ham nu her. Da han lavede, der lavede han udfald mod mig, altså ramte mig også på lige på benet. Ikke, du ved, åben mund og sådan her. Han er 1,5 år, og en gadehund, ikke? Vi har fået et godt forhold nu, ham og jeg. Hvordan har vi fået det? Det vil jeg egentlig, fordi det her, det er jo et helt projekt for sig, når vi taler gadehund. Det er jo én ting, og ikke gadehund er jo en anden ting. Jeg vil så godt lige sige, at hvad har jeg gjort for... Fordi han har det fint med mig nu. Fordi vi har lavet et rigtig godt billede. Skal du se her. Jeg går ind til ham. Så kan jeg forklare det. I kan godt høre ham nu her, ikke? Hvis kameraet går lidt tættere på, så kan man måske bedre høre det. Sådan der. Ja, og så hvis kameraet går lidt tilbage. Sådan der. Skal I se. Så står jeg her. Jeg har fået et godt forhold til ham. Lige så stille og roligt. Nu går jeg ind til ham. Skal I se her. Jeg lukker lige, men det er mest for kameraets skyld, ikke? Kom. Der. Altså. Nå, der. Når han jeg vil gerne kæle ham. Jeg vil gerne være der. Jeg vil ikke bestyrke ham i det, han gør. Altså knurre. Hvis han begynder at knurre, så flytter jeg hånden. Det vil sige, så bestyrker jeg ham ikke. Det, jeg har gjort, det er, at jeg har taget ham herind. Og brugte en halv time på det. Det vil sige, at han er gået rundt derude, hvor I er nu. Der korrigerer jeg ham lige og siger, hey, det der, det kan du godt holde op med. Og der er mange træner, der siger, du må ikke korrigere din hund. Prøv at høre her. Det er altså en hund, der bider andre mennesker. Og jeg har set 3 personer her, som han rent faktisk har angrebet. Altså sådan op i. Så vi er altså et sted, hvor at det her, det handler jo om, at hvis det ikke er ordentligt, jamen, så kommer han ikke til at være her, for fanden. Så ja, selvfølgelig korrigerer jeg ham. Men jeg tilbage til, hvordan har jeg fået ham til det? Det er, at han kommer jo her. Han er ikke sammen med sin mor og far. Jeg er fremmed for ham. Han har lige lavet det her udfald mod mig. Jeg kommer her ind og er i det her og siger, hvorfor har du ikke filmet det? Ja, det er fordi, jeg var helt alene, da jeg lavede de her ting, så det gjorde jeg ikke. Men så er han jo helt alene. Og jeg sætter mig egentlig bare ned på gulvet. Og så står han der, okay, fuck, du har også mange venner. Fordi hvis du kigger rundt og ser der, der er jo andre hunde herinde, hvis I andre kigger lige rundt og ser, hvad der foregår, ikke? Og det bliver han selvfølgelig også nervøs. Hey, fuck for helvede, mand. Du har mange venner, Henrik. Ja, det har jeg. Kan jeg sige, nu knurrer han, fordi der er kameraet begynder at bevæge sig derude. Ikke? Men vi har også kun lige haft ham nu her en dags tid, så det er jo et eller andet sted fair nok, at vi lige viser, hvad er det, han gør omkring det her ting. Og igen korrigerer jeg. Nu skal I se her. Nu, næste gang han knurrer, så knipser jeg bare lige med fingrene. Når det er, at når han nu... For at fortælle ham, at prøv at høre, og det er min energi, andet er det ikke, det er at fortælle ham, hey, prøv, det der, det skal du holde op med, det er ikke okay. Men det er naturligt for ham at gøre det jo, han har gjort det i 1,5 år for fanden, så det er jo helt naturligt. Men, og det vil sige, så går jeg væk fra ham. Altså ikke fordi jeg er bange for ham, men for at ikke, at vi skal være to om den der kamera, om det der kamera. Så jeg går egentlig bare herhen og siger, så... Kan I se, så kommer han selvfølgelig hen til mig, fordi sådan, hey, jeg tør sgu heller ikke gøre det alene, siger han så. Det, jeg vil hen, det er, at han er jo taget ud af sit miljø. Han er jo taget ud af sin mor og far. De er der ikke. Hvordan skal jeg ham? Hvordan skal jeg som hund overleve det her? Så er den nødt til at finde sig en ven. Og det har han selvfølgelig gjort i mig. Og det udnytter jeg jo selvfølgelig. Ikke? Sådan der. Kan I se, jeg slikker lige. Og det er det, hunden gør ved hinanden i mundvigen. Det er, at de siger, hey, vi er gode venner. Ja, og man tager ikke selskab. Så rejser man bare lige igen. Og det vil sige, så falder han til patten. Jeg er gået herind, lad døren være åben, gået herind, gået ud igen, gået ind og gået ud, gjort 3-4 gange. Kommet herind igen, egentlig bare være. Og så lige pludselig, når jeg har sat mig herned på gulvet, så sker der det, at han sidder derovre, og så gør han det, at han kommer hen til mig, sådan der, som han gør nu. Og så har jeg bare armen herude, og så siger han, det vil jeg skide gerne. Så... Det her, det er jo fint, at jeg kan få et godt venskab med ham. Det er fint, at mor og far kan få et godt venskab med ham. Og så kan jeg sige, han har faktisk en kæde på, og hvorfor har han det? Det er ikke, fordi han er den. Altså, det er jo ikke, fordi han er den hund, han er. Men det er bare fordi, at han kan rent faktisk komme ud af sit halsbånd. Og det kan han ikke, når han har den der på. Så det er altså væsentligt, at
Det er derfor, han har den på, ikke? Der er ikke noget andet i det. Det er bare for, han ikke kan komme ud af den. Men det var for at fortælle jer lidt om, at det her med gadehund, det er jo ikke sådan bare lige. Og det er jo fedt nok, at der vi bliver gode venner. Ham og jeg. Men det er jo ikke nok. Og jeg vil gerne vise jer herinde i VIP-akademiet, hvordan at jeg egentlig tryller lidt rundt med ham. Altså sådan selv, hvordan får jeg ham til at være okay. Og det handler i bund og grund om, at det er, at selvfølgelig viser jeg ham de 6 øvelser, det er klart, som er helt grundlæggende for al den træning, vi laver. Det er uanset om det er sådan her hund, eller det er en valp, eller det er en Leif Lalleglad hund. Det er fuldstændig ligegyldigt, at vi laver de 6 øvelser. Så han kan trække noget op af hatten. Altså et alternativ. Ja, man kan blive tørst af det der knurreri, ikke? Og det vil jeg gerne vise jer herinde, hvordan man gør. Og det er jo forskelligt, hvordan gadehunden de reagerer. Men vi har jo og starter nu en hel kategori med alt det her, der hedder gadehunden. For hver gang for mænd, så filmer vi dem og viser, hvad er der med den ene gadehund, hvad er der med den anden gadehund. For det er ikke det samme hver gang, og det er det ikke. Jeg kan godt tulle rundt med ham ude på græsplænen og egentlig lege med ham og lave alt det her sjov og ballade og skubbe lidt til ham og lave drengerøvs ting. Det er fint, du ved, som mænd nu gør med deres hunde også. Og det er simpelthen bare for at bygge det her forhold op, så vi har det godt. Ikke? Alene det, at han faktisk begynder at spise nu, er jo genialt. At han tør det, til trods for, at kameraet er helt oppe i snotkassen på ham. Ikke? Så det er jo fint, at det er, han gør det. Jeg ser, om han stopper af sig selv. Og kameraet skal bare blive der. Stopper han af sig selv, så er det fint. Ellers så viser jeg ham, at det skal han holde op. Det gør jeg sådan her. Det gør, at han fortsætter. Det er min energi. Ikke noget andet. Kan I se, så er han allerede hen hos den der flue i stedet for. Og det her, det handler om energier. Det handler sindssygt meget om energier. Det handler jo ikke om sit stå og dæk og indkald. Det er jo ikke det, det handler om. Det her handler om energier. Du skal som hund høre efter, hvad jeg siger, når jeg gør det her, fordi det er ikke særlig behendigt for dig at lave det her. Og han har det i øvrigt ikke godt inde i kroppen, ved at skal være god og være sur jo. Altså, så det er bare lige for at lave en introvideo om, hvem er Balder. Det er altså Balder, ikke? Og det er det, vi arbejder med. Så I skal nok få lov at se mere til Balder, ikke? Det er godt, dreng. Kom her. Så får han lige et par godbidder her. Og der ligger jeg der. Kan jeg ikke få sådan en eller andet? Kan kameraet ikke tage en eller anden godbidstems ting-agtig til mig? Så får han der. Værsgo, skal jeg. Prøv at se, om han gider have den, ikke? Åh, godt skal ja, hvis jeg stopper den ind i flæben, hvor der gider godt have den, ikke? Så er der en der. Men det var bare lige for at og vise jer issues, og det har altså været meget værre end det der for et døgn siden. Og han har mødt 3 mennesker, hvor han har lavet den der. Og den ene af dem synes ikke, det var så cool, fordi at hun sådan, fuck, vi taler om det bagefter. Og hun havde det sådan, og på et tidspunkt så havde det lige sådan, fuck, nu bider den mig kraftedeme, ikke? Men selvfølgelig kan jeg styre det igen ved lige at være lige alt det her. Men det er energien, og det kan jeg kun gøre, fordi, og så kan du kalde det lederskab, du kan kalde det vejledning, du kan kalde det mentor, du kan kalde det vejviser. Det er bare et ord. Det er fuldstændig ligegyldigt. Men du skal læne dig op af mig, og når jeg siger til dig, at du skal lade være med det der, så skal du lade være med det der. Sådan er det. Og det er energi. Andet er det ikke. Men det kan du kun gøre, hvis hunden har et forhold til dig. Så det var det. Det var bare for at fortælle lidt om, hvad er Balder for en slags skadehund. Ikke? Så nu vil jeg gå ind, så vil jeg lige tage en kop kaffe. Og så vil jeg gå ud, og så vil jeg begynde at træne lidt med ham igen. Og når jeg er færdig med at træne med ham, så skal jeg jo træne nogle af de andre, jeg har i træning. Så vi snakkes ved.